Velkommen til Minidysten. Og den her uge skal vi snakke om træning. Ja, så alt det jeg laver. Tro på det. Nej, det gør du i hvert fald ikke. Åh, det gør jeg. Nej, det... Man kan få ømme muskler dagen efter træning på grund af mælkesyre. Sandt eller falsk? Det har jeg haft om i skole. Lige for lille. Ej, men også... Fuck, nej. Jeg er virkelig i tvivl. Jeg er meget nysgerrig. Hvorfor tror I det? Det er fordi, jeg ved, at man får mælkesyre, og jeg ved også, at børn ikke får mælkesyre. Og jeg har aldrig hørt om børn, der har sådan, åh, jeg er så ømt efter at træne. Jeg kan se klart det. Det er kun, når man bliver de der 15-16 år. Så jeg sidder og tænker tilbage til en gang, hvor jeg gik til fodbold sådan, som relativt ung, og var sådan... Jeg kunne snilt sådan have det virkelig dårligt dagen efter, fordi jeg havde sømmuskler. Okay, jamen, så kan det være, at jeg tager fejl. Jeg går bare med. Man kan opleve at have mælkesyre i blodet lige efter, man har trænet rigtig hårdt. Og det er som bekendt ikke særlig fedt, der ens muskler syrer til. Men det er altså falsk, at mælkesyren bliver der til dagen efter. Mælkesyre bliver dannet, når ens muskler arbejder rigtig hårdt, og ilttilførelsen fra blodet ikke rækker. Det forsvinder dog efter en times tid, fordi mælkesyren går fra musklerne til blodet, hvor den bliver omdannet til energi og sukker af andre muskler og leveren. Så du kan altså ikke bebrejde mælkesyren for dine ømme muskler. Så jeg har aldrig bebrejdet mælkesyren fra starten af, men... Nej, det er rigtigt. Det er måske også derfor, at det er... Ja. Dårlig start for os to. Mega god start for mig den her gang. 0 point. 1 point. 0 point. Er du frisk på eneste allerede? Du kører bare. Hintrunde. Hintrunde. Allerede? I hintrunden skal en af jer få de to andre til at gætte en sætning eller et ord, der er inden for dagens tema. En af jer får 20 sekunder til at mime et ord, der lige om lidt bliver afsløret. Lykkes til personen at få de to andre til at gætte det, jamen så er der altså hele 2 point på højkant. De to andre deltagere kan altså få 1 point ved at gætte rigtigt. Så nu skal I slå om at blive dystens henter. Ja, jeg vil gerne hente. Jeg vil også rigtig gerne hente. Du skal have flere point. Du skal ikke have nogen point. Sten, saks, papir. Så er det forfra. Så er det forfra, ja. Hvorfor? Nej, fordi... Nå, jamen, ja. Det er... Så er det forfra. Sådan det. Sten, saks, papir. Sten, saks, papir. Ej! Ej, hvordan kan det være? Har du ikke rigeligt point i forvejen? What are the odds? Jeg vil have flere point. Ej, hvor er det uheldigt. Nå, kom så. Jeg håber, det går godt. Snilt, snilt, snilt. Jeg tror... Det er godt lavet. Den er god. Hvis du hentede rigtigt, hvis vi havde det rigtigt, så hentede du fandme godt. Ja, tak. Ja, jeg tror, vi har gættet rigtigt. Det er ikke så godt, men det er meget godt hentet, vi har gættet det. Må jeg se? Jeg har gættet protein, drik. Jeg har gættet protein, drik, skråstreg pulver. Jeg lavede protein shake, men protein drik er godkendt. Så er det altså 2 point til dig. Jeg var god til at meme. Ja. Næste har vi point. Ja, så vi har noget. I er på scoreboardet. 3 point. 1 point. 5 er godt med. 1 point. 1 point. Ja, der er noget at hente. Hvis du sveder meget, når du træner, er det et tegn på, at du er i dårlig form. Sand eller falsk? Prøv bare at gætte det samme som mig. Nej, jeg kender 100% svaret. Hvorfor? Det er fordi, jeg ved det. Jeg har hørt det, så jeg synes... Hvor ved du det fra? Fordi jeg sveder meget, og jeg er ikke i dårlig form, tror jeg bare. Altså, jeg tænker bare, når man træner, så udløser man jo varme for kroppen, og det gør det, at vi sveder. Det er jo for at nedkøle kroppen, at man sveder. Og jo mere, jeg tror, jo mere sådan, vand, man har i kroppen, jo mere kan man udløse. Der er ingen skam i at svede, når man træner, fordi det er bestemt ikke et tegn på at have dårlig kondi. Faktisk forholder det sig lige omvendt. Veltrænede mennesker sveder som regel mere end utrænede mennesker, og det skyldes altså, at vores krop er god til at tilpasse træningen. Når vi træner, har vi brug for at skille os af med varmen og nedkøle kroppen. Og det gør vi gennem sveden. Det er sådan, at kroppen den producerer flere svedkirtler, når vi træner, fordi på den måde kan vi fortsætte træningen i meget længere tid. Det sidste vidste jeg ikke. Fortsætte træningen meget længere tid. Så er den altså stadigvæk 2-2-4. Yes. Så er der altså ikke 2 mellem første og sidste. Oh my god, nej! Så hun vundet lige meget. Ja. No. Så kan vi kæmpe om en anden plads. Det er en god idé at spise kulhydrater inden træning, for at få nok energi. Sandt eller falsk? Jeg siger sandt. Jeg tror også, det er sandt. Altså, det lyder som noget, der giver ret god mening.
Jeg siger... Ikke kun, altså, kulhydrater og mad med protein i, ikke? Kulhydrater og mad med protein, eller er ikke det samme? Nej, men... Det er ikke nej, det men, samme. Og mad med protein. Jeg har altid hørt, at når man skal lang distance, så spiser man fast. Jeg spiser generelt bare, hvad jeg har lyst til at spise, ja, inden jeg træner. Så. Der er ikke noget at lide over os. Elite. Elite. Elite over os. Sprog spasser. Kan vi se, om vi alle sammen har ret? Ja. Eller har vi alle sammen forkert det? Kulhydrater er en effektiv vej til energi, så derfor er myten selvfølgelig sand. Det er særlig en god idé at få nok kulhydrater, hvis du skal træne i lang tid eller meget intenst. Før træning er det derfor en god idé at få de kulhydrater, der optages langsomt i blodet. De sikrer nemlig energi over længere tid, og så får du også et mere stabilt blodsukker, og så undgår vi, at du går sukkerkold midt under træningen. De her langsomme kulhydrater, de får blandt andet i rugbrød eller havregryn. Ja, rugbrød er også meget godt. Bestemt. Det er også rigtig, rigtig godt. Nå, men tillykke til. Det var en sejr her. Ja, så røg din streak. Han er en præmie. Ja, en tre sejre. En ja, det var fortjent. Kop, så du kan hver dag kigge på, at du har vundet den. Drikker du kaffe? Ja. Så kan du hver morgen huske dig tilbage på det her. Pointe! Smukt. Tak for i dag. Og vi er glade for, at I så med. Husk at like den. Ja, like. Og, en kæmpe like. Altid skriv kommentarer. Videoen er produceret af videnskab.dk og støttet af Nordea-fonden. Vi får vores viden fra forskere og fagfolk. Og så kan I finde alle kilderne i beskrivelsen.